Ved du hvad? Nej. Philips har ringet. Hvad har de ringet og sagt? De har ringet og sagt, at de var så glade for, at de 115.000 seere, vi har haft nu. Det er fuldstændig sindssygt. Ja, ikke også? Jo. At de har lige smidt noget med oven i hatten, du. Nå. Da de så, at vi snakker om Philips Hue. Vi har jo de her vanvittige Philips Hue Black Friday-tilbud. Mm. Og jeg viser lige om 2 sekunder, hvordan du finder frem til dem inde på hjemmesiden. Det er sjovt, at du registreret, der står en person mellem os. Hun er jo så høj, jo så. Nej. Hvad er der med min højde i dag? Jamen, jeg får det vidt hver eneste dag. Det er det. Jeg er vant til det. Ja. Men jeg er også super lille. Jamen, super lille, super fint. Det, for nu har han for første gang prøvet at være højere end en pige. Og ja, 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 det er klart. Ja. Sådan er det. Jeg synes kun, småt er godt, som man siger. Okay, det var faktisk ikke sådan en planlagt joke. Ikke noget. Men jeg synes faktisk, småt er godt. Jeg kan lige godt stå ved. For meget. Okay, hvad hedder det? Vi skal videre. Det værste var, det var ikke engang. Okay. Hvad hedder det? Yes. Vi skal komme nu, Jakob. Siger du noget seriøst nu? Red mig. Godt. Småt er godt. Jo, jo, 100. Ikke altid, vel? Nej. Ikke altid. Altså, ikke lige. Altså, man vil hellere have, ikke godt. Nej, man vil også hellere have den store marbuplade end den lille. Det er rigtigt nok. Ikke også? Den maxi. Ja. Det kan man bedre lide. Ja. Yes. Det kommer an på, hvad man snakker om. Hvad skal vi snakke om nu? Nu skal vi snakke noget seriøst, Jakob. Gør som du om, du trækker ned på plant. Lorte Lars Larsen. Du er den dårligste Lars Larsen, jeg nogensinde har oplevet. Det er du jo. Har I set den der? Har I set den der video, der har ligget ude på nettet på et tidspunkt med ham, den hollandske tv-vært? Han begynder at grine. Du lyder nøjagtigt som ham. Prøv lige at finde den, hvis der er en af jer, der kan lige kan smide et link til den video. Og kender her. Forestil dig hjemme i din nye lejlighed. Man kan vinde de her. Ja. Den ene af dem, det er de her pærer her, som er, kan simpelthen skrue i en almindelig fatning. Der er en mikrofon til dig herover, Lakse. Nu er der bare sådan en håndmic. Ja, du må fortsætte her, så du kan... Det er jo egentlig tommer, du kan bare gøre det hen over hovedet på hende. Du kan ikke se. Undskyld. Yes. Du tror på mig. Det der hænger fra. Skal jeg ikke bare gå? Nej, det må du ikke. Du kan stoppe dem her. Det må du ikke. Du er rigtig. Du har flere seere på lille klip, du lægger op, end vi andre, vi har gået et helt år. Hun skal bare lige pensle sig et eller andet sted. Jeg kan ja. Fortsæt dig. Det er dejligt. Klip, det du ser på min skærm nu, ja. Lennart. Der har Lennart. Det er fordi, Lennarts mor har lige fundet ud af, at han skal være op til 22, som vi sender til. Du må ikke lade tog med deres mor. Gadelig, ja. De er tændt og alt muligt. Det her, som jeg starter op her, det er sådan nogle hue, man sætter op i hele mit hus. Ja. Proppet med de her. Altså seriøst proppet. Ja. Du kan styre lyset hjemmefra og udefra, og det man faktisk kan, det er også at sige til lyset, når jeg går fra mit hus, det kan den mærke på iPhone, så sluk lige hele lyset. Jeg har det er så sejt. Du kan ikke trykke på en knap. Ja, det behøver du ikke. Den registrerer bare, nu har han gået. Jeg har sådan noget med, når solen står op, tænder det selv, fordi det kan du jo se på, hvornår solen står op. Det, så du kan få til at agere på alt, hvad dit iPhone kan. Eller så det er intelligent lys, kan man sige. Det her, det er en, du skruer op i en almindelig fatning. Altså, du går den almindelige pære, ikke? Og ja. Så bruger de ingen strøm, fordi det er... Smartpære, ja. Ja, det er da meget godt, der er nogen her, der... Det er sådan en lille bitte... Det, som man har her, sådan nærmest en lille bitte skål. Man kan se på den her lille billede der. Det kan godt være, det er svært at se det. Men der, det er sådan en lille bitte portabel lampe, som du kan sikkert kan tage med ud i haven. På, og igen, der kan jo lyse... Vi taler også om skål før, jo. Og det er... Jeg bliver simpelthen lige fanget af noget her. Det er fordi, oppe bagpå, der står der er nogle forskellige farver, som den her kan have. 16 millioner farver, og så er der nogle forskellige allerede indstillinger eller sådan noget. Ja. Der hedder blandt andet Cozy Candle. Sunday Coffee, Meditation, Enchanted Forest, og den sidste synes jeg er rigtig fin, som er Night Adventure. Oh. Og jeg ved godt, hvad det er. Hvad er det? Jamen, det der, når man har en sleepover. Ja. Ja, altså når man sover sin ven. Filmaften, popcorn, chips, så er der bare hygge. Man kan se det eller et eller andet. Nå. Der var. De der. Så hvis du har der er også et hjerte henover. At de har gjort alt for, ja. Nu forstår jeg det. Ja. Godt du. Hej. Det er jo sådan man taler i telefon på jysk. 25% tilbud på Black Friday på den her. Ej, det er billigt. Jeg tror næsten, jeg skal have fat i sådan en. Kan du se beløbet også? Det er sådan noget, at mit OCD, det kan lide. Jeg kunne godt være, at jeg skulle have sådan en med hjem, for jeg har ikke noget lys med værelse. Bum.
Jeg kan bare godt lide sådan noget... Så skal der bare altid være Night Adventure inde på måden, videre. Man kan være med i konkurrencen. Meditation. Venner, hvis du lige viser det fulde billede igen, og det her, når man, det er, når man så skriver ind på... Prøv at se, hvad der sker her. Har Paul for eksempel sendt en besked til os. Hvis du skriver Paul Hansen, my man. Yeah. Hvad var det, han skrev før? Vi nåede ikke at få ham med. Han skrev bare, at tykke drenge også har babser. Paul har nemlig ret i det, han skriver. Der findes et hav af apps, og på min telefon har jeg en, for eksempel, når jeg holder fest. Bum, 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 så laver den nye show i hele huset. Du holder tit fest, jo. Når jeg holder hele tiden fest. Ja, ja. Hver dag er fest. Se der, der er nogen, der har delt det. Det skal vi se. Åh, hvor er det godt, hvor er det godt. Jamen, det er faktisk ligegyldigt lige nu. Der er nogle rigtig søde mennesker. Mikkel Møller og Claus Spring. Der er de har delt det der. Der er YouTube-klip. For det ligner dig på en prik, Jakob Risgaard. Så der kan man vise det. Det kan vi jo godt, hvis vi... Det der, kan man se... Hvad? Det ligner dig på en prik. Det er så godt fundet. Fordi når du griner, så bliver du til ham der. Har du ikke set det klip? Det skal du se. Mig. Det er fantastisk. Jo, det er på en prik. Jeg finder lige det klip her. Lige, lad os se. Jeg har set den før. Den jeg ved ikke, Claus. Ja. Nu har jeg jo ikke set det, men jeg er ikke klar over, om man kan bande folk fra et feed. Altså nej, helt. Det skal man heller ikke. Ikke hvis folk er gode ting. Hvis det er dumt. Vi må ikke lige se det her skærm endnu, men det må vi om 2 sekunder. Du skal bare sådan lidt ind i det. Folk kender ham der, han ligner... Nu kan du se klippet. Han ligner bare dig på en prik. Jo. Fordi senere så griner han, som du gør. Prøv lige frem. Nej, fordi det der ikke også, man skal se det, det er mega sjovt klip, som jeg har set, det er gammelt, men det er sjovt. Hvad har han under fortænderne? Hvad er det her? Det er ikke jo, lidt senere, så skal du se, til der, det er dig! Det ligner dig for en prik, prøv at se der, alle kan se det! Jeg synes ikke, det ligner ham. Jo, det gør, lad nu være, du kan heller ikke se så højt. Du kan slet ikke se det op, du kan slet ikke se op på skærmen. Godt, ja, er du enig? Christine, jeg fjerner lige den her, så man kan se det ansigt. Jeg tror, jeg synes også, det ligner det. Det ligner mig prægt. Det ligner rigtig godt. Ja, det synes jeg ikke. Jeg bliver smidt ud nu til gengæld. Jamen, det er jo lige godt. Men ham der, og du ligner også ham der, skuespilleren. Okay. Steve Carell, er det den her? Kender I ham? Nej. For hvad? Hvad hedder han? I kan I godt se det, ikke også? Steve Carell. Carell? Carell. I ved, hvad jeg mener. We'll find a picture. Der er en her, der skriver, at det er jo rent Tom Cruise, den jakke der, du har på. Den kan man vinde. Top Gun, ja. Det er rigtigt. Det kunne sagtens være en buksedragt. Det er fuldstændig rigtigt. Hvis Tom Cruise fik et barn med Down-syndrom, og så spurgte ham i den jakke der, så er det dig. Du er en idiot. Bare fordi du ligner ham der på en prik. Og Steve Carell. Ham kan jeg også godt smide billedet op af. I kan godt se det, hvis I finder et billede af ham skuespilleren. Det gør det ikke. For Lennart er travlt med at få de her ting, jeg sidder og pusher op her. Det er okay, snak noget seriøst. Det, der sker her, det er, når man nu har det her hyvelys der, så kan man få en masse ekstra apps. For eksempel når jeg i jul nu her, så har jeg lavet sådan en, for jeg har lyset nede i indkørselen. Så siger jeg, at der er Christmas, og så laver den sådan nogle små glimt og julefarver og sådan noget. Ej, hvor er det hyggeligt. Det er mega hyggeligt. Ja. Og det er faktisk hyggeligt. Og det er lyn og torden og uhygge. Ej, okay, det kan virkelig meget. Jeg skal have sådan noget her i baggrunden af mine videoer, så kommer man an på, hvad det handler om. Hvis jeg er deprimeret, så skal det være hyggeligt. Prøv at se, der ligner på en prik. Det ligner også på en prik. Nej, den kan jeg godt følge. Du kan godt se det. Jeg kan godt følge det lidt. Ja, godt. Punktum. Nej, så herfra op, kan jeg se det. På en prik. Ja. Okay, lidt. Det er faktisk på en prik. Det er faktisk på en prik. Prøv lige at grine. Har du set den der? Nej, måske kigge lidt til siden. Det er ikke mig. Prøv lige at sige. Prøv lige at sige. Prøv lige at sige. Prøv lige at sige. Har du ikke set den der film? Det kan jeg overhovedet ikke forstå. Mikkel, jeg er lige prøvet at finde den blokeret fra Facebook-knappen herinde. Nej, det er selvfølgelig rigtig, rigtig sjovt på min bekostning. Undskyld. Det skal du også være en gang imellem. Ja, det skal jeg faktisk. Ja, der er en her, Binse, husk nu at fortælle, hvorfor han griner. Nå, jamen det var, ja, det er rent nok. Det var det der klip før, men I skal selv se det. Du har set det med hollandske tv-vær. Fake klip, men det virker mega sjovt, og han... Det er ikke fake, er det? Jo. Nej. Jo, det, prøv at se. Nej, det er ikke fake. Det er blevet ødelægget for dig der. Jo, det er det altså. Jo, det er en comedy-gruppe, der har lavet det. Jeg troede også, det var rigtigt. Men uanset hvad, så ham der, han får et grineflip, og det er rigtigt. Og han ligner dig på en prik. Mega lookalike, skriver Mark Nielsen. Og når han siger det... Er det CEO? Ja, præcis. Godt, han trumfer. Han trumfer det hele. Det er, og hvordan kan han se det her lige nu? Er han ikke et andet sted i verden? Der er Facebook andre lande end Danmark, Thomas. Du kan ikke bil. Det er jo blevet mega stort i Tyskland. Kan ikke bil? Har han en bil, der kører sig selv? Du må ikke køre bil og se det. Hansen. Ja. Okay, Stefan Axelsen synes, vi skal blive med at køre på dig. Ja, jeg synes, vi skal snakke om... Du laver snaps. Det er fedt. Så laver du lige en baggrundsfarve. Og I opmunter ham, at jeg griner over bag ved kameraet. Det er det, du...